sammen, og velkommen til endnu en unboxing video. For ikke særlig lang tid siden, der fik jeg den her Logitech G9X. En rigtig god mus, som jeg faktisk er blevet super glad for. Nu er sagen bare den, at jeg også har en bærbar. Jeg har både min stationære, som en iMac, og så har jeg en Asus bærbar. Og det er altså træls hele tiden at skulle skifte den her mus ud. Hver gang at man vil spille lidt på min bærbar, så vil man redigere lidt på min iMac og sådan. Så derfor så anskaffede jeg mig en ekstra mus, og det havde jeg sådan set også. Jeg havde også en ekstra mus til min bærbar. Det var så en SteelSeries. Den har jeg også fået solgt til min gode ven Clement, og derfor så har jeg så købt en ny. Og det er også en Logitech, og det er den her, Logitech G700. Inden jeg lige pakker den op, så kan jeg lige fortælle lidt nærmere om den. Den er trådløs, dog ikke helt som jeg ønskede det, som jeg snakkede om i sidste unboxing. Den her, den har sådan en USB-dongle, den er helt lille, men den er ikke med Bluetooth. Det må jeg bare leve med. Det var bare lige den, jeg kunne få, men lad os gå i gang med at unboxe den her. Yes, her har vi så banditten. Det skal siges, jeg har haft den åben, fordi jeg har optaget en unboxing før, men den failede. Men jeg pakker nogenlunde flot ind igen. I hvert fald, lidt specs omkring den. Igen, jeg har ikke så meget forstand på specs igen, men jeg kan selvfølgelig godt fortælle lidt. Den har 13 makroknapper, eller G-knapper, som Logitech kalder det. Den har 5700 dp, ligesom en gamle mus havde, eller gamle er gamle, den er jo relativt ny den her, ligesom den her. Og sådan som sagt, trådløs. Og det lidt smarte ved den, det er, at man faktisk også kan oplade det batteri, der sidder i, så man ikke hele tiden skal købe nyt batteri og sådan noget. Meget fiks detalje, men lad os få den unboxet. Igen, jeg har åbnet den før, så der er ikke lige det der plombering. Men ellers så ser den sådan set ikke nogenlunde ens ud. Jeg har ikke rigtig brugt den. Så her har vi barn. Det er musen. Rigtig fint. Pak ind. Vi kigger på den lidt senere. Så den kommer lige ud, når man tager den ud af det her boble. Den kigger vi på lige om lidt. Nu kigger vi lige lidt nærmere på det øvrige tilbehør. Jeg vil sige det sådan, jeg synes boksen, den er væsentligt bedre på den her, end den var på G9X, som var der rent helvede at få det her gaming grip ud af. Det her, det er lidt mere lige til. Men ja, lad os kigge. Det her, det er et helt standard micro USB. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, det her lys, men det er i hvert fald bare micro USB, som man sætter i musen, og så bare USB til computeren. Hvad er der ellers? Der er den her. Det er simpelthen bare et USB forlængerkabel, som du kan bruge det til at forlænge med. Ikke så meget der. Og ellers så er der bare manual, uden CD dog, men bare manual her. Det var nogenlunde det, der var med i boksen, eller det var faktisk det, der var med i boksen. Intet andet. Og lad os lige bruge det her lidt væk, og så lad os komme nærmere til musen. Først og fremmest, så følger jeg da selvfølgelig den her med. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se at danne, men altså, ja, den passer nok meget godt med min egen. Den er vanvittig lille. Også næsten for lille, fordi at, den er meget nem at blive væk, men ja, den er jo rigtig smart til bærbare. Jeg også tænkte mig netop at bruge den her på min bærbare, så det var også lidt derfor, jeg købte den her mus i stedet for en G9X igen. Således ser hun ud. Logitech G700. Der er nogle makroknapper her. Der er også den her til at indstille, om scrolling skal være hyper, som jeg mener, de kalder det, eller om den skal være sådan mere almindelig, hvor den larmer lidt. Og her der er scrollen bare fuldstændig sindssygt hurtigt. Virkelig praktisk til, hvis man har et langt dokument, eller bare noget, hvor man skal kunne scrolle rigtig hurtigt på kort tid. Så har den flere makroknapper. I kan ikke rigtig så godt se det på grund af lyset, det beklager jeg virkelig. Men der er i hvert fald nogle der. Så er der også nogle lyssensorer her. Eller ikke lyssensorer, men lysindikator hedder det. Hvor den kan indikere, hvor meget batteri der er tilbage på, og du kan vælge tre profiler på den her. Det vil sige, at du kan sige, at du kan simpelthen programmere alle de her G-taster til
de gør sådan og sådan og sådan, og så kan du lave en tilstand, der hedder, den er beregnet til gaming. Så kan du lave en anden tilstand, som siger, den er beregnet til kontor og så videre. Og der har du tre profiler, du kan lave. Virkelig, virkelig, virkelig smart. Så har vi her, igen, det kan I nok ikke rigtig se, men her der er der i hvert fald et hul til micro-USB-stikket, så man simpelthen plukker i der, og så kan man lade batteriet op. Her, der har vi on-off, og så har vi her, hvor batteriet er. Og igen, det kan lades op. Og ellers, så kan man bare sætte et andet almindeligt AA, hvis man bare har lyst til det. Men ellers er fidusen selvfølgelig, at man, at man oplader det med, med den her, med det her kabel. Jeg vil sætte det her kabel i, og så vil jeg bare begynde at bruge lidt og game lidt og sådan noget, så kan det være, der kommer en anmeldelse senere hen. Tak fordi I så med i denne her unboxing video. Vi ses.